Nu skal du bare se her. Så er der Tuborg på dåse. Ved du hvad? Du kom her i min butik. Ja? Mm. Du solgte mig Tuborg på plastik. Ja? Ja. Succes! Det var succes, ja? Det var det danske, vi ville have. Ja. En ny succes. Ja. Tuborg på dåse. Hvorfor nu på dåse? Ja, hvorfor ikke? Hvorfor? Jamen, fordi at... Kan du se? Hvorfor ikke? Det fik jeg dig. Ud. Jeg fik dig. Ud. Ud af min kiosk. Husk, at to Panodil-tab optages dobbelt så hurtigt som to almindelige Panodil-tabletter. Mono for Orange. Mobil til fastnetpris. Jeg er glad for at se dig. De her, ikke, har været det helt store hit i Amerika. Åh, oh, i Amerika? Ja, ved du hvad? Amerika. Danske, de kan gå lige dubbelt plastik. Ingen klinke klanke, ingen opplokker. 5 centiliter mere. Ved du hvad? Det her, det er altså skidesmart. Man kan spille ølroulette med de her. Hvad? Ølroulette! Du skal bare se. Jeg tager den ene her, så ryster den helt vildt. Nu må ikke kigge. Okay. Ikke kigge okay. Nu. Ikke. Så sætter du ned, så bytter vi rundt, ikke? En hel masse gange. Og så skal du vælge en. Og ham der så... Rolade Tuborg! Det kan være! Det kan være! Flere gange! Det kan være! Intelligent nightlife. Video was it? Video? Oh, I come with you, Mr. Roland, the door. Video was it? Never glass. Never glass. Never glass. Never glass. Shut up. Hop. Sad us, Mr. No, instead, go ahead, obvious. Nice. Ah! Rumbulada. Ah! Hold it, man. Karolina Jonsson skulle smule heroin fra Thailand, uden hun selv vidste det. Hun blev opdaget og fik 50 års fængsel. Nu afsoner hun samme straf i Sverige. TV3 Ekstra har talt med hende inde bag murene. Se TV3 Ekstra i morgen aften 19.30. Nu kan du se håndbold i verdensklasse, når TV3 viser World Cup 2002. Danmark skal igen møde Sverige, og hævnens time er kommet. Kan vi slå de regerende europamestre? Der bliver dramatik og mange spændende kampe. Følg Danmark i 8 nationers turneringen World Cup fra tirsdag den 29. oktober direkte på TV3. Sorry, I'm not trying to be nosy, but